Jeg står her med ældreminister Thyra Frank fra Liberal Alliance. Og Thyra, du har været lige på en lille rundtur her på Skørping Ældrecenter. Og du har hørt lidt om, hvordan tingene de foregår her. Er der noget af det, hvor du har tænkt, det var da dejligt, eller det kunne være god inspiration for mit videre arbejde? Jeg har i hvert fald mødt et meget engageret personale, hvor jeg simpelthen kan mærke, hvordan de har bare empatien med sig. Og det tror jeg er noget af det aller vigtigste, når du har med mennesker at gøre. Også personale, som netop fremhæver, hvor vigtigt det er, at man møder det enkelte menneske og finder ud af, hvad der er vigtigt for dem. Og noget af det, de har fortalt om, som rigtig glæder mig, og som jeg vil tage med mig, det er, at de er så glade for den klippekortsordning, som er givet til plejehjemsbeboerne. De bruger den til mange individuelle ting. At man er ude på en lille tur og cykle en tur, eller man er bare ude og gå en tur, eller man oplever noget der herinde i centret. Altså noget, som gør, at man præcis føler, at det her, det er min tid. Og det synes jeg er noget af det smukkeste, fordi det er jo det, der gør, at man som menneske føler, at man stadigvæk er noget værd. At man bliver ved med at blive set som den, man er, og får lov til at blive ved med at kunne leve det liv, man valgte at leve, inden man fik brug for hjælp. Det må jeg sige, det er noget af det, der virkelig er gået til hjertet hos mig. Thyra Frank, du er jo selv her for egnen. Hvordan har det været? Har der været nogen, som du kunne genkende her, og som du har fået en snak med? Ja, og det er jo det. Det er måske også lidt bevæget over, men jeg har mødt den lærerinde, som var lærer for mig, dengang jeg startede i første klasse. Og det var fantastisk at møde hende, og det var den genkendelsen. Og det, at vi nu møder hinanden her, det var faktisk meget rørende for mig. Ja, jeg synes, at det er så vigtigt, at vi får de gode historier frem. Fordi det er jo sådan, at jeg synes, at ældreplejen mange gange bliver talt ned i et sort hul. Og det synes jeg er så forkert. Fordi der findes så mange møder sted mellem en, der skal have hjælp, og en, der giver hjælp, som går godt hver eneste minut i det her land. Så lad os endelig få fortalt de gode eksempler. Og lige nu står jeg på Skørping Ældrecenter. Og det er i hvert fald et godt eksempel. Jeg vil være helt tryg ved at blive gammel her i Rebild Kommune og komme herhen og bo.